Hi, willkommen zu Bluestein. Jetzt kommen wir zum Kundenspiel. Okay. Gut. Namen. Okay. Wir wollen zum Bluestein. Das muss ich für nur speziell. Und wir gehen mit der Ahnung, mein Oh, shit, shit, oh Gott. Gott. Das können wir alle sehen. Flair? Wer da noch hoch ist, das geht durch. I am alone. So. Hey, motherfucker! Oh! Ow! Faktisk i dag, der prøvede at spille på et tidspunkt, der var jeg ret god til. Det var bare på et tidspunkt, der var jeg ret god til. Det er ligesom om de prøver at flygte nogle gange. Ja, det er ikke så. Så det er snart mere løb. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg tror bare lidt, jeg har. Okay. Jeg kan høre, at nogen er ved at spise en klokke, så bare har det. Der er en motherfucker herinde, jeg skal dræbe. Sæt mig ned. You will. Okay, her har jeg været på et tidspunkt. Oh, der er en motherfucker. Dør. Svin. Okay. Jeg dør faktisk med første skud. Jeg har kun ét liv, men jeg har flere. Det er så fedt. Der er faktisk ulvehunden i det her spil. Nej, jeg gider ikke på min video. På et tidspunkt ikke engang finde ud af, at der skulle være den ene i min video. Jeg er helt på rart til at skulle. Også helt på rart til at skulle. Det var godt. For der er nogen. Der er nogen, man får bedst til dræbe. Nå, let's play Wolfenstein. Jeg er helt parat til at skyde mig sådan nu. Nå, der har jeg med. Luk den, jeg bliver nervøs. Nå, men der ligger en død. Er det en død mine? Er du sjovt? Det er så sjovt, så en død mine. Ej, shit. Ej, jeg har brug for noget. Nu! Help me! Jeg har kun 5 skud tilbage, jeg har altså brug. Hvad gør den der? Okay. Hvad er det? Åh, han peger mig.
Det her har jeg været. Hvorfor tabte du det? Svin! Shit, nu har jeg kun kniv. Giver sig ikke. Hey, det var sødt. Det var nu. Nej, jeg blev nødt til at dræbe den. Jeg synes faktisk ikke, det var så nu. Jeg var ulækkert, så ligger der lige en død hund. Jeg hørte noget. Hallo? Jeg har det meget med at gå det samme sted. Det var sådan en kæmpe stor borg. Er det en borg? Det er selv Nyborgen. Wolfenstein. Er der nogen? Skyd, hvis der er nogen. Vi kan bare komme frit frem. Hvis I lige vil være med at skyde mig, så skal jeg nok også holde op med at skyde jer. Mine læber klør igen. De klør hele tiden. Sådan er den. Jeg har råd til at lægge dem over. Hvor er de der pokaler, de har taget? Hvem har taget det? Hvad er den der grønne tis, der ligger der? Jo. Jeg ved, at der er en af dem, jeg har. Der dræbte jeg en dum hund. Eller en mand. Nå ja, jeg tror... Ad! Der lå bare et skelet. Et ulækkert skelet. Og jeg skal lige se, hvor langt der er med i optagelsen. Åh, 8 minutter. Fordi det er så spændende, så der går. Jeg vil gerne med, at den snart slutter, men ikke nu. Okay, så prøver jeg at tisse. Okay. Jeg skal bare lige stoppe med. Ej, jeg gider ikke. Jeg vil dræbe min mand. Jeg vil så... Der, jeg ved... Et eller andet sted, så er det. Jeg ved bare, der findes nogle kvæder ikke at vende. Jeg tror, der er nogen herinde. Død hund. Dead dog. Kulion! Hey, Lila! Nu! Du er fri! Skiskyld. Ej, nu er man nok. Jeg er ude fra. Get out of here. Get out of here. Det er så ikke bare. Get out of here.
Så skud. Det skal jeg det. Jesus. Spændende sikker dør. Har du dræbt nogle flere? Wow. Jeg har dræbt nogle flere nu. Nå, da vi nåede min nummer. Det er så spændende. Er der nogen nede i den tønde? Jeg ved det, hvis der er nogen. Det føles ikke. Ja, jeg synes lige, jeg så noget herovre. Er der nogen? Jeg har godt nok dræbt mange. Vi skal jo dræbe dem alle sammen. Det tror jeg ikke. Jeg har du lige været. Ja. Men jeg tror, at der er nogen, der ligger lige nu. Ja, hvad er det? Åh, det er en grøn tynde. Mærkelig tynde, hvad er det? Eller... Jeg tror, min far har mig, og hun sætter mig til en gammel spædker. Det har han også. Jeg tænkte at prøve at gå lige ud, så vi må se, hvad der sker. Jeg vil sige, hej, vi håber, at der går nogle flere op i morgen.